Jamen, velkommen alle sammen, og tak fordi at I kom i dag. Jeg vil lige starte med at læse en lille tekst op, så velkommen til. Dette webinar afholdes af foreningen 3P.dk. 3P.dk er en non-profit organisation, som har til formål at udbrede forståelsen af de tre principper. Forståelsen af de tre principper er en forståelse af, hvordan vi fungerer som mennesker, som spreder sig over hele verden, og som har hjulpet mennesker verden over med at komme sig helt af stress, angst, misbrug, depression, samt finde vej til klarhed, ro og mental overskud, livsglæde. I 3P.dk ønsker vi at invitere alle interesserede med i samtalen om et nyt perspektiv på mental sundhed og det gode liv, som vi alle har oplevet efter at have mødt forståelsen af principperne. Du kan se mere på vores hjemmeside 3pdk.org og i Facebook-gruppen 3pdk De Tre Principper Danmark. Sådan. Ja, så det var lige lidt om 3pdk. Og jeg kender jo nogle af jer, der er med. Ikke alle overhovedet, faktisk. Det er jo dejligt. Og i dag skal vi tale om Vi skal tale om de tre principper selvfølgelig, men vi skal tale om dem mere i et perspektiv af, mere præcist fra det perspektiv som forældre, hvis man som forældre har børn, som mistrives. Jeg er selv mor til tre piger, og så jeg kender jeg til at være forældre. Og hvorfor egentlig det her emne, kan man sige? Og det startede egentlig, fordi jeg var til sådan et mødearrangement for min mellemste datters møderne i den klasse der. Og så sad jeg ved siden af en af møderne til en af drengene, som stort set ikke har været i skole i 2 år. Og hun var helt, hun var altså slet ikke sig selv, sådan som hun var helt, altså sådan helt grå. Altså, hun var helt væk nærmest. Og sidder og fortæller om den her dreng, ikke? Og hun er selvfølgelig så sindssygt ked af, hvordan han har det. Og så tror jeg ved ikke rigtig, hvad jeg sagde til ham, men sådan et eller andet, eller, men, siger sådan, men han skal jo nok få det godt igen. Og så kigger hun helt forvirret på mig, og så siger hun, tror du det? Og det var ligesom der sådan slog mig, det der med at miste alt håb, det er simpelthen, det er virkelig ikke et rart sted at være. Så det er også noget af det, som er mit håb med det her. Mit håb, haha. Men mit håb med det her webinar er også egentlig at give lidt håb. Og vi skal snakke om det på den måde. Fordi den måde, vi ser, nu er jeg lige kommet med den her flotte intro om 3P.dk, det er jo en anden måde at se mennesker på. Vi ser mennesker som hele, og vi ser i virkeligheden alt ud fra det ståsted. Og det ændrer bare rigtig mange ting. Kan I godt høre, hvad jeg siger? Er lyden okay? Skidt. Så noget af det første, jeg egentlig tænkte kunne være meget godt at sige, det var noget af det første, jeg husker, jeg startede med min 3P-rejse. Det kan være med en, der hedder Mette Louise Holland, som har skrevet Det selvhedbredende sind, som er en fantastisk bog, jeg vil anbefale til alle. Men hendes mand Jakob, de har sådan en praktisk uddannelse, og det var noget af det første, jeg kom ind i 3P mod. Og han havde sådan en god analogi, han snakkede om, at det vi tit gør os mennesker, og især tror jeg, når det har med vores børn at gøre, fordi at vores børn er så tætte på os, vi vil så gerne have, at de skal have det godt, det er, at vi kommer til at påtage os deres byrde. Og han havde sådan et godt billede på det. Det er ligesom, at der kommer en ind, ligesom hvis jeg får en klient ind her. Når jeg kan også sige lidt om min egen baggrund. Jeg arbejder nu som 3P-coach, altså coacher i den her forståelse, snakker med folk ud fra den her forståelse. Og der sker det, at folk får det bare pisse godt, når vi snakker om den her forståelse. Og det er meget, meget simpelt i virkeligheden. Det er en helt simpel forståelse af, hvordan vi fungerer som mennesker. Og noget af det, man kan sige, ja, det som han bare på, Jacob, det er, at vi har den her idé om, nogle gange, vi kan påtage os andre folks smerte, vi kan tage deres byrde. Og det svarer lidt til, hvis jeg får en klient den her, der vil have en samtale med mig, så kan vores klienten kommer ligesom ind med alle de her byrder, ligesom, og komme ind med 2 store, tunge nettoposer.
Og så, hvis jeg så vil hjælpe på den måde, så svarer det til, at så tager jeg også to store, tunge nettoposer, og så står jeg med dem over på den anden person. Men den anden person har jo stadig nettoposerne. Det er ikke sådan, at jeg kan tage dem. Det er ud fra en hvad skal man sige, en... Hvis jeg påtager mig mine børns byrde, så er det ud fra en helt uskyldig idé om, at jeg kan tage deres byrder fra dem ved at pålægge mig selv byrden. Men det kan jeg ikke, fordi de har dem stadig. Så der er ikke ligesom... Summen af byrder bliver bare større i virkeligheden. Så der er et eller andet i hvert fald lige nu her, mens vi taler sammen den næste små halvanden time her. Prøv at tage den der byrde og så lægge den langt væk. Bare lige for nu. Der er ikke nogen, der behøver at holde den inde. Lægger den ned. Og så er der en anden ting. Så der er noget omkring den måde, vi går ind i rummet på. Og der er noget med lige nu bare lægge det fra dig. Det er fra dig, alt det du skal forstå, og alt det du tror, du ved, og ikke kan finde ud af, bare lægge det fra dig, og så bare lyt. Og så er der noget andet, som er en af mine, det store ting, det er, at jeg hader, når folk, de vil fikse mig. Altså, jeg freaking hader det. Altså, det der med, at folk, de vil have, altså, hvis folk vil have, at der er et eller andet, skal være anderledes med mig. Selv hvis de vil have, at jeg skal have det godt. Jeg får lyst til ikke at have det godt. Altså det er sådan, simpelthen alt stritter på mig. Så er der også et eller andet med det der med, at når vi vil presse noget igennem hos os selv eller hos andre, for det kan også være, hvis jeg vil ændre noget med mig selv, så får vi sådan en modpres. Så der er noget med os lige nu, at give slip på det der med, at der er noget, der skal være anderledes. Og jeg ved ikke, om I kan mærke det nærmest bare, ideen om at give fuldstændig slip på lige nu, i hvert fald lige mens vi er sammen nu her, at vi ændrer noget som helst, at det er der også en anden form for sådan forløsning. Der er noget enormt rart i at give slip på ideen om, at lige nu skal jeg ændre mig, eller mine børn skal ændre sig, eller noget som helst skal ændre sig. Så det vil jeg også anbefale lige nu, give slip på den idé om, at der er noget som helst, der skal være anderledes. Synes jeg selv er så ekstremt rart. Og så tænker jeg egentlig, jeg tænker, og det er altid min plan, og det er ikke altid, den holder, at jeg ikke vil snakke så længe, så vi kan få nogle spørgsmål. Det kommer en plan. Men jeg vil bare lige snakke helt kort om de tre principper, hvad det er for noget. Altså, jeg ved godt, mange af jer ved det her til døde, men bare igen, bare prøv at give slip og bare lytte lidt. Det kan være, at I hører det på en anden måde. Fordi sådan som det, nu skal jeg til at sige, sådan som man kan komme til at gøre, når jeg siger man, så mener jeg mig. Så det, som man kan gøre, som kommer til at gøre, det, som jeg kan gøre til, kommer til at gøre som forældre, det er, at hvis jeg gerne have, at det skal være det rigtige, og så kommer jeg til at overtænke alting alt for meget. Så sådan som jeg tænker lidt på, at vi er som mennesker, det er i virkeligheden, vi har sådan et hoved heroppe. Og inde i det hoved har vi en lille mand med en megafon. En, der hele tiden snakker. Bla, bla, bla. Om alt muligt. Det er det, man kan kalde egoet, man kan kalde intellektet, og man kan kalde det alle mulige ting. Men det er den der stemme, vi har, som siger, ej, var det nu smart, det jeg gjorde lige der? Skulle jeg have gjort noget andet? Hvad ville være det rigtige at gøre lige nu? Hvad ville være det bedste at gøre lige nu? Hvordan fikser jeg det her? Konstant alt muligt. Det kan jeg godt lide, det kan jeg ikke lide. Ej, hvor er hun irriterende, hende der, bla bla. Ej, hvor er det? Hvis bare min chef ikke var sådan en kæmpe torsk, så ville jeg have det meget bedre. Altså, snakker, snakker, snakker. Og det vi egentlig også bliver lidt opdraget til i vores kultur, eller den her tid, tror jeg måske nærmere det er, det er, altså, at vi skal jo ikke lytte efter vores mavefornemmelse, vi skal lige tænke os om. Og det vi tit mener, når vi siger, at vi skal tænke os om, det mener vi, at vi skal lige lytte rigtig godt efter, hvad der bliver sagt heroppe. Ikke? Og noget af det, der bliver sagt rigtig meget, det er sådan noget på den ene side, på den anden side.
Altså, der kan blive diskuteret frem og tilbage. Og ting, det er tit meget kompliceret heroppe. Det går ligesom i ring. Altså, det er sådan nogle tanker, der går i ring. Det er ligesom... Og fordi de går i ring og griber ind i hinanden, så kan det føles, som om det kommer nogle vegne. Hvis man sådan lige lægger mærke til det, det er ikke rigtig noget nyt. Det er bare alt muligt gammelt juks, der bliver genbrugt. Det kan godt være, at rækkefølgen er lidt forskellig, men det er ligesom, det er lidt de samme ting, der kommer på tale. Altså jeg har sådan en, især i starten, da jeg kom ind på tipperne, begyndte jeg virkelig at lægge mærke til, at jeg havde virkelig sådan en greatest hits, der gør det heroppe. Og det var 1000 måder, min mand er en idiot på. Det var, hvor dum min svigerfar var. Det var, men altså, mit feed handlede meget om, hvor dumme andre mennesker var. Nogen vil sige, det handler meget om, hvor dumme de selv er, eller forkert de selv er, eller bekymringer, eller det, altså man siger, det er noget, vores hjerne har vænnet sig til at tænke. Det er ligesom det er. Så det er ligesom, og man siger, det er også intellekt, det er også det her, vi bruger til at booke sommerferie, det er fordi, det er dårligt, ikke vi er imod hjernen her. Hjernen er super god. Ligesom bare, hvad kan vi bruge den til? Så det er et system, vi har os mennesker. Det er den her hjerne, der snakker konstant. Og den er god til nogle ting, men ikke til særlig mange. Og den forstår vitterligt ikke livet. Det er ligesom det, der er det springende på. Det er at forstå, at det her, det fatter ikke en bjælde af livet. Heldigvis, så har vi noget andet. Hvordan fanden skal vi tegne det? Altså, ja, så er der noget andet, som ligesom er inden i. Jeg ved ikke. Så hvis nu vi tegner os selv sådan her, så har vi også noget andet end os. Nu tegner jeg ligesom blomst her. Og det er ikke fordi, det her det så lever nede i maven, og så det her altså den her lever helt klart op i hjernen. Altså det er jeg slet ikke i tvivl om. Det her det er sprogcenteret, som altså har fået mikrofonen og derfor snakker løs. Det her er ikke noget, der som sådan lever i maven. Men der er noget inde i os alle sammen, som er roligt. Og som er helt. Og som guider os. Så det her, det er også det, vi kan kalde intuitionen. Og det, der kan ske, når det er, at vi mister håbet, og når vi bliver presset, og når vi bliver bange, det er, at vi kan ryge rigtig meget herop, fordi vi gerne vil løse det, men det betyder, at det bliver sværere, kan vi sværere lytte til det her. At man kan i hvert fald sige, at vi, fordi vi kommer til at lytte herop, overhører det her. Men det her, det taler altid til os, og det har altid talt til os, og det vil altid tale til os. Vi kan ikke slet ikke slukke for det. Altså, jeg tror egentlig heller ikke rigtigt, at vi kan slukke på det der. Men det her, det kan blive mere ligesom radioen, der kører sådan lidt i baggrund. Det her, det er ligesom, hvis vi... Altså, hvis vi kan bare lige bruge bare lige 1,5 minut, 1 minut på bare lige at lukke øjnene, og så bare lige mærke efter. Fordi der er noget inden i os, som er under tankerne. Og som er under uroen. Og som er under de her kropslige fornemmelser. Altså når vi fjerner alle kropslige fornemmelser, og vi fjerner alle tankerne, så er der noget inden i os, som er der. Nogle beskriver det som en ro, nogle beskriver det som et lys, nogle beskriver det som en følelse af liv, som noget flydende. Det er meget forskelligt. Og den folk, jeg tror, det er det samme, vi beskriver. Det er bare lidt forskellige ord, vi putter på det. Men man kan sige, det er ligesom det, der har været med os, lige siden vi blev født. Altså vi har jo sådan, når vi kigger tilbage på vores liv, når jeg kigger tilbage på mit liv, er det jo altid mig, der har levet det. Også da jeg var barn, og da jeg var stresset, og da jeg var ked af det, og da jeg var glad, og det har ligesom været mig hele vejen igennem. Så der er noget, der er konstant.
Og man kan sige, at det, der er konstant, er det, der er før oplevelsen. Oplevelsen, det er ligesom det, der sker igennem et liv, hvor gammel jeg er, hvad for nogle tanker har jeg. Men før oplevelsen er der noget, der oplever. Og det er det, vi sådan kommer lidt i kontakt med den her. Jeg er ikke så vild med, at jeg har tegnet det sådan her i kroppen, fordi det kommer til at se så det kommer. Nu må jeg bare lige sådan leve med, at det her det er en metafor. Det er ikke sådan her, det er. Fordi hvis vi nu laver sådan en streg hen her, ikke, skærer ham her over, halsen. Men det her hernede, måske skal vi tegne det mere som en, tror jeg så lige, at jeg om med noget andet her. Det bliver lidt for bestialsk, det her. For jeg tror ikke, det her så meget er et sted, som det ligesom mere er vores essens. Det er på en eller anden måde det stof, vi er lavet af. Og lige hvor det bor henne, det ved jeg simpelthen ikke. Men det her er noget, det er konstant. Og det er det i de tre principper, man også kalder sind, eller bevidsthed, eller livskraft. Altså, jeg er ikke lige så god til lige den der skelnen. I virkeligheden, de tre principper er jo én ting. Det her, det er det, vi altid har. Det er det, man kan sige. Det, der i virkeligheden er dig. Det er din essens. Og heroppe, det ændrer sig. Altså, jeg vågner op om morgenen. Det hele er bare dandy. Så bliver klokken 22:30. Så er hele mit liv noget godt. Det er ligesom, det, er det, der foregår heroppe. Det, der er konstant, det er, at jeg er altid mig. Det her, det er også det, vi kan kalde intuition. Så det, vi ligesom kan fornemme heroppe i... det, der ligesom er, det er det, jeg bor op i hjernen i sprogcenteret. Så det er det, der snakker hele tiden, den her lille mand med mikrofonen. Den her intuition har ikke noget sprog på den måde. Så den taler til os gennem fornemmelser, også gennem modstand i virkeligheden. Nogle gange, når vi er ved at tale os til at gøre et eller andet, så kan vi mærke sådan en dyb modstand indeni. Der er altså noget inde i os, der siger, stop. Det er ikke det. Og jeg ved, at jo bedre vi bliver på til at flytte vores bevidsthed, vores opmærksomhed den her vej, jo mere guidet vi er herfra, bedre beslutninger træffer. Og ikke bare bedre for os, fordi den her intuition, vi har herinde, det er så ekstremt kærligt, og så ekstremt klogt, og så ekstremt omfavnende, at hvis jeg lytter det til det her, så lover jeg det også at det bedste for mine børn. Det her er ikke sådan en egoistisk, nu skal Anne have det godt. Det her det er sådan en, altså i virkeligheden, så tror jeg, at det her, det gør det rigtigt for alle mennesker. Og det, der kan komme herfra, kan jo sagtens være et kald til at sige nej til nogen, eller sige, det vil jeg ikke. Det er ikke sådan, at det her, det er noget helt andet, end det der med at skulle gøre alle tilpas. Det lever helt herop, den idé. Det her, det er der, hvor man simpelthen følger det, der føles rigtigt. Ikke? Altså, det føles rigtigt. Er ikke altid, det føles let, men det føles rigtigt. Og der er en ro bagved, det der kommer herfra. Det, der kommer herop, det er tit kompliceret. Der er en uro, altså en sitren, eller der kan være et pres. Det føles rigtigt. Det, der også er med det her, det er, det er simpelt. Det kommer simpelt til os. Så snart det bliver sådan noget på den ene side, på den anden side, hvad med det, og så er vi heroppe. Så snart det er simpelt, at ja. Det er det, hvordan kender vi forskel? Det er nogle af de der tegn. For mig er det også, hvis der er tidspres, så vil jeg være heroppe. Så den måde, det her taler til os på, det kan være, altså det kan være helt simpelt, hvis vi står og skal træffe en beslutning over et eller andet, så siger det, vi ser, hvor langt det kan sige, ja, nej, eller ved ikke. Man kan simpelthen mærke, jeg spørger en af jer, har du lyst til en burger? Nej. Altså det er simpelt som det.
Vil du have en kop te? Ja. Igen, noget så simpelt. Hvor kommer det fra? Det kommer jo et eller andet sted fra. Det her helt simple, ja, nej. Følelsen af, jeg skal lige svare på en mail. Sådan små ting. Og det jeg synes er noget af det vigtige ved det her, og som jeg ikke fattede, det er, at det er ja, nej, og nogle gange så det ved ikke. Og det er lige så, hvad skal man sige, man kan have lige så meget ro i det, at vide, at lige nu ved jeg det ikke. Jeg havde en klient, jeg snakkede med for nogle uger siden, som skal flytte til august, og jeg ved ikke, der skal ske et eller andet til august. Og det er jo det her, hele tiden skulle pludselig skulle hun ikke flytte frem og tilbage. Og så snakker vi om det, og det er jo det, der så går op for hende. Hun ved det ikke. Jeg ved det ikke, siger hun, men jeg kan mærke sådan ro. Jeg ved det ikke, jeg behøver heller ikke at vide det. Så der er også et eller andet, nogle gange så ved vi det bare ikke. Og det, jeg altid har gjort, det er, så er jeg begyndt at prøve at tænke mig frem til det. Men hvis jeg ikke ved det, så ved jeg det jo ikke. Det hjælper ikke, at jeg tænker mere over det. Den viden er ikke inde i mig. Så ligegyldigt, hvor meget jeg tænker over det, vil ikke komme frem. Og den gode nyhed er, så kan jeg bare vente. Så kommer det på et tidspunkt, kommer svaret. Så den synes jeg i hvert fald, den har været enormt hjælpsom for mig at vide det, jeg ved ikke. Og jeg tror i virkeligheden, det er så vist lidt indrettet. At når det ved ikke, så er det fordi, det er i virkeligheden et ikke endnu. Altså, der er et eller andet, der skal ske noget andet, noget andet skal falde på plads, og måske ikke engang for mig, men måske er der bare noget andet, der skal ske. Det her kan også være sådan en lidt mere sådan en hen imod bevægelse, altså nærmest en form for, man kan nærmest tage sig selv ved at være i gang med noget, inden man får stoppet sig. Altså sådan en, man bliver kaldt til at gøre noget. Kaldt, det lyder sådan meget stort. Det kan være meget, meget småt. Det kan være, at jeg sidder og skriver, og jeg har egentlig tænkt inde i min hjerne, at jeg burde skrive nu her, og det er det, jeg er i gang med. Og så inden jeg ligesom får stoppet mig selv, så har jeg rejst mig op på vej ud for at sætte en vask over. Altså igen, det kan være meget, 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 meget lavpraktisk. Eller det er meget lavpraktisk. Så det er ligesom sådan, den her taler til os. Og det, den invitationen ligger i at spørge sig selv, at når man står i en situation, at man som forældre har et barn, som har det rigtig, rigtig skidt, det er at undersøge, kan jeg være i den situation og lade mig guide herfra? Igen, det betyder ikke, at alting bliver let, men det er en helt anden følelse at være i intuitionen, være i roen, lade sig guide, end det er at være i, altså det her, det kan også være den der panikfølelse, ikke? Jeg skal løse, jeg skal finde ud af det nu, det er mit ansvar. Og så det er i hvert fald en invitation, jeg godt kunne tænke mig at give. Hvis man har børn, der mistrives, det er, kan man i virkeligheden tillade sig selv, altså give sig selv tilladelse til at lytte mere til det her. Og igen, det er ikke sådan, det er jo ikke fordi, man behøver at så bære 100% her, 0% her. Men hvis man bare kan skifte fra at være 99% her, 1% her, til at være lidt mere her, så begynder man at træffe lidt bedre beslutninger, man begynder at være lidt mere god. Og det gør altså en kæmpe, kæmpe forskel. Det er det der med, altså hvor jeg før i tiden, jeg var så meget heroppe, og jeg var altid i løb. Så i virkeligheden, så var jeg altid i løb i den forkerte retning. Og nu er det jo ikke sådan, at jeg altid er her, og aldrig nogensinde er her overhovedet. Men jo mere tid, jeg bruger hernede, jo mere tager jeg små, bitte skridt hele tiden i den rigtige retning. Fordi man kan sige, at når jeg foretager mig valg herfra, så gør jeg det, så føles det rigtigt. Der er en ro bagved. Jeg siger ikke, at det er let altid, men det er ligesom den følelse, jeg gør det med. Det føles bare rigtigt. Og det at leve livet derfra, det er så meget mere simpelt. Det er så meget mere autentisk. Det er så meget
hvad skal man sige, men det hele føles jo rigtigt. Hvor heroppe, der vil det være, åh, på den ene side, på den anden side, og er det nu? Det er rigtigt. Og det er jo fordi, at man ikke kan træffe en beslutning herfra, og så bagefter tænke den til døde. Altså, det gør jeg ofte, tit og ofte. Virkelig verdensmester i det. Men igen, ikke? Det er stadig, man ved jo godt et eller andet sted, hvorfor man gjorde det. Gjorde det, fordi det føltes rigtigt. Og så er det bare ikke længere. Og det er også det, der nogle gange, når folk spørger mig, hvorfor det. Hvis folk siger, det er simpelthen fordi, det føles rigtigt. Jeg synes, det er den bedste grund i hele verden. Hvorimod, hvis der kommer sådan en lang omgang på den ene side på den anden side, så ved jeg bare, oh my god, det er i hvert fald ikke intuition, der taler endnu. Så det er også noget med, jeg synes jeg, at blive nysgerrig. Blive nysgerrig på det her. Kan jeg leve mit liv derfra? Hvad sker der, når jeg gør det? Hvordan føles det at være mig? Hvad sker der med min familie, når jeg gør det? Og jeg vil godt garantere, at det, noget af det, der kommer til at ske, det er, at du kommer til at falde til ro. Når du falder til ro, så falder folk omkring dig til ro. Og det er altså så rart. Og noget andet, der også er ved det her, som jo er så fantastisk en nyhed, det er, at vi alle sammen er lavet sådan her. Så det betyder, at det er vores børn jo også. Vores børn har det præcis samme system. Og jo mere vi genkender det i os selv, jo mere vil vi genkende det i andre. Og jo mere vil vi, uden at det bliver en metode, der er et værktøj, men helt af os selv, se det i andre og tale til den del af andre. Altså, jeg kunne ikke, jeg kunne, altså det her, det var mit liv. Det var ligesom, det var det eneste, jeg rigtig vidste, hvad var for noget. Og nu synes jeg mere og mere, altså, når folk er helt fortabt i det her, jeg kan genkende det på 1000 km afstand. Altså, man bliver mere og mere fintfølende over for os, når man selv gør det. Og så er der jo den lille sjove ting, som er så helt fantastisk. Det er, at den her fortæller fortolker, vi har på vores hoved, som helst fortæller alting til os. Vi kan ikke, man kan sige, altså i virkeligheden er det sådan set den eneste adgang, vi har til virkeligheden. Fordi vi lever jo vores liv inde i vores hoved, kan man sige. Det er det, vi oplever. Det er ikke sådan, at vi står og kigger ud gennem spejlglas, vinduesglas, og så oplever livet af virkeligheden sådan direkte. Altså vi i virkeligheden så oplever vi sådan en form for underlig virtuel verden, der er skabt inde i vores hoved. Det er lidt syret, eller det er afsindigt syret. Så det vil sige, at det hele er jo farvet af tanker. Det hele er skabt af tanker. Og i virkeligheden, så ligesom når vi drømmer, så kan vi forestil, når vi drømmer, så kan vi drømme hvad som helst, og alt kan føles virkeligt. Ligegyldigt hvad vi drømmer. Vi kan drømme, at vi flyver, og så bryder i brand, og får så bagefter at holde en takketale. Ikke? Altså det er sådan, alt kan ske i en drøm, og det hele er bare sådan, yes, yes, siger vi. Det føles helt, helt realistisk. Så der er jo et eller andet i, at den her fortæller kan komme afsted med at fortælle os hvad som helst, og vi kan faktisk ikke vide, om det er rigtigt eller forkert. Vi kan ikke kende forskel på fantasi og virkelighed. Og jeg vil da tage den længere og så sige, alt det, der foregår herinde, er jo en form for fantasi. Fordi der er ikke noget af virkeligheden, der kommer ind i mit hoved. Altså det er jo ikke sådan, at den her pludselig dukker op inde i mit hoved. Jeg kan se den, jeg kan kun se den ved hjælp af elektriske signaler i min hjerne, altså ved hjælp af tanker. Så givet, at der er den her fortolker fortæller i gang med at snakke ind i mit hoved konstant om alt muligt, og fortælle mig alt muligt om verden. Hvordan i alverden skal jeg navigere i det? Hvis det hele kan føles sandt, så er jeg på Herrens mark. Hvis det ikke var fordi, at den her del af os hele tiden kommunikerer til os. Den hjælper os hele tiden. Blandt andet ved det der med, at vi kan mærke en modstand. Altså vi kan mærke, simpelthen mærke, om der er noget, vi vil eller ikke vil. Det er en måde. Og noget andet, det er, at alle de tanker, der kommer heroppefra, de kommer hånd i hånd med en følelse. Og det er sådan, den her del ligesom kommunikerer op til os her. Så den her konstante del sender følelser herop.
Altså, vi har tanker heroppe. Og tankerne giver os en følelse. Og sådan som jeg ser det, så er det sådan, at alle tanker, de går hånd i hånd med en følelse. Følelsen får vi hernede fra. Fordi den her del af os har ikke noget sprog. Sprogcenteret, det er optaget af den vanvittige mand med mikrofonen. Eller kvinde. Så det er ligesom, sprogcenteret er taget. Så den her del kan kun kommunikere ved os ved hjælp af intuition, og så ved hjælp af de her tankeskabte følelser. Altså alle de følelser, der går hånd i hånd. Med tanker. Nu kan jeg lave en tankeskabte følelser, fordi jeg synes, der er en meget, meget, i min optik, meget, meget vigtig skelnen mellem det her ja, nej, ved ikke, altså, og den her noget, der føles rigtigt. Og det der ligesom er vores essens her nu. Vores essens. Vores essens er en følelse af ro, en følelse af kærlighed, en følelse af forbundethed. Og det er det, der altid er inde i os, under alt tankemylderet herfra. Så det her heroppe, det går op og ned. Bla, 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 bla. Det her, det er altid ro, kærlighed. Så det vil sige, at lige præcis de følelser er ikke noget, vi behøver at tænke os til. De er her altid. Men alle de andre følelser, alle dem, der kommer med tankerne, vrede, irritation, angst, frygt, usikkerhed, tvivl, alle de der følelser, de går hånd i hånd med tankerne. Og det er jo simpelthen så smart, at det er lavet sådan. Fordi for eksempel, hvis jeg har et barn, som er i gang med sine tanker, helt uskyldigt. Ikke engang barnet. Man kan sige, at hjernen er i gang med tankerne og skabe en verden, som er rigtig, rigtig utryg og rigtig, rigtig farlig. Hvis der ikke er et eller andet inde i barnet, der strider imod, så kan man sige, så vil den her frygt og angst vil jo på en eller anden måde. Hvis vi ligesom bare tog alle vores tanker på gode varer, altså så ville vi jo ikke, det ville vi jo ikke overleve. Altså, vi ville bo i et hul og aldrig komme ud. Så der skal jo være et eller andet, der ligesom kæmper imod, der kalder os hjem. Og det er de følelser, der kommer hernede fra. Og jo værre det føles, jo mere er der noget her, vores essens, som prøver at vække os og kalde os hjem. Så det her heroppe, det kører afsted. Det er også den der metafor med tanketogen. Så det kan være, at i vores barn, at tanketoget med, jeg er helt forkert, ingen kan lide mig, det kører afsted. Uden man ligesom lægger mærke til det, igen, det kan være enormt ubevidst, at man ligesom kommer til at stige ombord på det tog, man kommer til at lytte til den historie herfra. Samtidig er der noget, der forsøger at vække os. Du sidder i et tog, vågn op. Og det er følelsen. Så jo værre det føles, jo mere er der i virkeligheden noget kærligt, noget godt inde i os, som vil have os hjem. Så igen, det er det her med, det er virkelig kærlighed det hele. Det hele kommer af kærlighed, det hele er skabt af kærlighed. Der er altid noget, der gerne vil have os hjem. Hjem til os selv. Det gælder for os, det gælder for vores børn, det gælder for vores chef, gælder for vores irriterende kollega. Det gælder for alle. Og man må sige, at det er jo en noget anden måde at tænke på følelser på. Fordi så føles jo kærlighed og ligegyldigt, hvordan det sådan ser ud. Og man kan nærmest sige, at jo værre det føles, jo mere kærligt er det. Fordi jo mere er der noget i os, der prøver at ruske os vågen. Og det gode er, at så snart vi ser det, der sker, så er vi tilbage i os selv. Fordi vi var aldrig nogensinde væk. Tanken er en illusion. Altså tanketogen sidder i. Altså det går så hurtigt med de her tanketog. Altså fra jeg får den første tanke til ja, derude, hvor jeg plejede at have sådan nogle skilsmissetanker. Altså fra jeg fik den første tanke om, at min mand var irriterende, til jeg nærmest var begyndt at tænke på, hvordan hvad for et realkreditlån, jeg skulle optage det hus, jeg skulle købe. Det var sådan her, så var jeg afsted. Og samtidig,
Da jeg så vågnede og så, at det var en tanke, så var jeg jo hjemme igen på splitsekund, fordi jeg var andet sådan væk. Det var en illusion. Det var ligesom, at tanken havde taget noget væk. Det var en illusion. Så det er også det der med, og der er jo enormt håb i det, fordi ligegyldigt hvor dårligt vi selv kan have det, hvor stresset vi kan være, hvor langt væk fra os selv vi kan føle, vi er, så er vi altid hjemme, og det er vi virkelig lidt altid. Og det er jo selvfølgelig ikke noget, det er meget fint, at jeg sidder og siger det. Jeg kan forestille mig, jeg kunne tænke. Men man kan jo undersøge for sig selv. Jeg kan selvfølgelig sige, okay, vi er jo altid hjemme, fordi selvfølgelig går vi altid rundt i os selv. Der er jo et eller andet fysisk, der er sådan lidt svært at argumentere væk fra. Men igen det her, undersøg det for jer selv. Vi er alle sammen et levende eksperiment. Vi har alt, hvad vi skal bruge for at undersøge, om det virkelig er sådan her, det fungerer. Hvis jeg har en følelse, er det så ikke lige præcis sådan, de tanker føles. Hver gang. Altså jeg ved, at det kan godt lyde helt åndssvagt, men for mig var det sådan en kæmpe indsigt, at hver eneste gang, jeg havde en følelse, så var det sådan, Gud, men det er jo præcis sådan, det føles at tænke sådan her. Altså det er lige præcis sådan, det føles at tænke det her. Det var, jeg synes, det var så vildt at se. Det er virkelig en en-til-en refleksion af tanken. Og det her, det har vi altid. Om vi ved det eller ej. Om vi kan mærke det eller ej. Om vi er fortabt i tankerne på et øjeblik eller ej. Eller på et langt øjeblik eller på år. Så er vi altid hjemme. Og det gælder også vores børn. Og fordi det hele er en tanke tykt, så skal der i virkeligheden ikke så meget til. Eller hvad skal man sige? I virkeligheden skal der ingenting til, fordi det vil ikke være hjemme, var en illusion. Men det er for at sige, at ligegyldigt hvor dårligt man har det, ligegyldigt hvor dårligt ens barn har det, så er det ikke sådan, at jo dårligere man har det, jo længere tid tager det at få det godt. Det er ikke sådan, det hænger sammen overhovedet ikke. Så det skal jeg også bare vide, at der er ikke noget. Altså det er også det, som Sidney Banks, som jo var den første, der begyndte at tale om den her forståelse på den her måde. Han sagde det der med, at man kan jump the boundaries of time. Altså man kan ligesom, man kan bryde med det normale tidsopfald. Så det han, det jeg forstod, sådan som jeg forstod det, han sagde der, det er det her med, at ligegyldigt hvor dårligt man har det, så snart man ser det tanker, så kan det forsvinde. Det kan forsvinde på et splitsekund. Og det er der bare, synes jeg, enormt meget håb og enormt meget kærlighed i. Ja. Så det var jo sådan meget kort beskrivelse af de tre principper. Ja. Er der nogen, der har nogle spørgsmål, kunne jeg godt tænke mig at høre? Ja. I kan rejse jeres lille digitale hånd, hvis I har spørgsmål. Eller, Eline, du må også meget gerne bare unmute dig, hvis du kan. Ja, det gør jeg her. Jamen, jeg var nysgerrig, Anna. Kunne du sige lidt om den der mand med mikrofonen op i hovedet? Hvor meget er han i hovedet på børnene, og hvor meget er han i hovedet på, hvad hedder, de voksne i skolen og i børnehaven, eller hvor det nu er, at det her barn er henne? Ja. Ja, du tænker sådan, hvor meget er det i hovedet? Altså, hvad tænker du? Prøv at sige lidt det mere om. Som jeg hørte det, så fortæller du lidt om, hvordan at du oplever det er inde hos dig. Mm. Men hvordan, altså, er det tilsvarende hos børnene? Ja, det er et godt spørgsmål. I virkeligheden, ikke? Altså, fordi noget af det, jeg i hvert fald kan få fra at være barn, sådan en meget intuitiv måde at være i verden på. Altså det her med, når man legede, så gik man i virkeligheden meget fra en ting til den næste. Uden at være her forbi. Altså det der med, hvis man
går ned på en legeplads og interviewer et barn og spørger, hvorfor er du i gang med at grave det her kæmpe store hul? Så det er jo en, altså det er jo et spørgsmål, som ikke giver mening for barnet, fordi barnet, der er ikke nogen grund til, at barnet gør ting. Barnet gør tingene, fordi der er noget liv, der gerne vil leves. Der er noget liv, der skal leves. Og jeg er 100% overbevist om, at vi kommer alle sammen ind i verden med den fuldstændig intuitive måde at være på. Og så på et eller andet tidspunkt, så begynder det her at tage til, og vi bliver selvbevidste, og vi får en idé om, at vi er selv og andre er dem, og vi begynder at blive bevidste om de her sociale spilleregler. Og jeg tror, det er ret forskelligt, hvor udviklet det er hos barn, altså hvornår det er, at de begynder at få de her meget stærke fortællinger. Det kan man, også, man, kan nærmest, man kan også nærmest se det på børn, men også på voksne, ikke? Det der med, at man nærmest kan se, sådan, der er et lys i øjnene, og så går der en sky forbi. Altså jeg tænker, sådan, det er den der umiddelbare måde at være i verden på, når lyset skinner. Og så kommer der en bla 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 bla, en masse snak, og man kan nærmest se sådan en skygge, der går forbi, ikke? Der bliver slukket på et eller andet, man vender blikket ind af, man indgår ligesom en nærmest en form for samtale med den her snak. Og det der er jo, at den her stemme siger noget forskelligt til os. Altså jeg kan hvis jeg siger så meget, det er ret meget de samme 3-4 forskellige hvad skal man sige, temaer, der ligesom foregår inde i folks hoveder. Det er jo ligesom, hvordan er jeg forkert? Hvordan er andre forkert? Hvordan er verden forkert? Og også meget sådan, hvis bare det her skete, så ville alting blive godt, hvis bare det her skete sådan, eller hvis bare det her ikke var sket, så ville jeg kunne have det godt. Så der er ligesom sådan nogle helt typiske tematikker, som foregår. Og sådan som jeg ser det i forhold til det her med, også at snakke om det her med børn, det var ikke lige sådan så meget det, du spurgte til, men jeg får lyst til bare lige at nævne det. Sådan som jeg virkelig, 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 virkelig ser det, så er det, jo mere vi ser det for os selv, altså jo mere vi selv lever det her og forstår det her, det smitter helt vildt meget. Det smitter af helvede til det her. Hvorimod, når vi, igen det der jeg snakker om helt i starten, når vi vil have, andre folk skal ændre sig, når vi vil have, at de skal forstå det her, så kan vi få sådan et ekstremt modpres. Jeg kender rimelig mange, som har prøvet at forklare det her til deres børn, og det er altså ikke gået særlig godt. Altså mig selv inklusiv. Altså 100% mig selv inklusiv. Det er ligesom bare, det fungerer bare ikke, altså. Men til gengæld, når vi kan begynde at genkende hos os selv, så begynder vi også at genkende det helt automatisk hos andre. Så hvis mit ene barn for eksempel er fuldstændig oprevet, og i sin følelsesvold og styrter ud og smækker døren, så er det jo enormt hjælpsomt, at jeg kan se, okay, der kører et eller andet. Klokken er også 16:30, og hun er højst sandsynligt mega sulten og træt, og alle de her ting. Altså sådan, det der med også at give andre folk et break, give dem chancen for at, altså det er jo bare sådan, det er. Det er jo simpelthen det, der sker. Vi bliver hijacket af det her. Vi tror 100% på det. Vi får en ekstrem voldsom følelse. Vi får sagt alt muligt grimt i den følelse. Altså både børn og voksne. Hvad jeg tror på, jeg tror virkelig på, og det står for min regning 100%, at vi alle sammen godt ved, hvad der er rigtigt og forkert et eller andet sted. Så når barnet har gjort et eller andet, som er forkert i de voksnes øjne, og for eksempel bliver skrevet hjem på skolen, eller skrevet hjem, at nu skal vi tage en snak med barnet om det her, så er jeg rimelig, ikke rimelig, jeg er 100%, jeg er personligt 100% overbevist om, at barnet ved det godt. Og hvis vi skal snakke det igennem, så vil jeg sige, at risikoen ligger i at holde barnet i en dårlig følelse, med nogle ikke særlig hjælpsomme tanker. Og jeg kan ikke se, at det hjælper nogen noget. Og det er ikke fordi, at jeg så mener, at man skal lade nogen slippe afsted med noget som helst. Slet ikke det, jeg mener. Det er virkelig ikke det, jeg mener. Men jeg tror, det er lidt på,
at jo mere vi kan hjælpe vores barn til at trives og have det godt, jo bedre. Altså det kan blive meget selvforstærkende. Det sidste, de har brug for, er, at vi står og slår med hovedet, eller at vi står os selv i hovedet. Der er intet af det, der hjælper. Og igen, hvis det her det virkelig er rigtigt, så kan man også sige, det føles jo heller ikke rart at gøre. Så der er noget inde i os, der siger, don't go there. Så hvad nu, hvis det virkelig er så smart lavet, at alt det, der føles dårligt, skal vi gøre mindre af. Og alt det, der føles rigtigt, skal vi gøre mere af. Det ville da være rart at kunne navigere sammen. Så behøver vi ikke gøre vold mod os selv eller mod vores børn, så kan vi bare, altså, men stadig, så kan vi lade os guide på den måde. Og en ro. Ja. Elisabeth, vil du unmute dig? Sådan der. Det er Elene, hun, der blev talt om, hvornår det hele det sætter ind, alt det her hovedværk. Jamen, jeg er helt indforstået med, at vi føles som små åndelige væsener. Men lige så snart man er ankommet til en far og en mor, så begynder vi at blive klippet i stumper og stykker. Og jo længere vi kommer op i uddannelsessystemet, så bliver vi rettet til, rettet til, rettet til. Altså, og så sidder man på et eller andet tidspunkt i livet, eller når man bliver gammel, og bakser med at finde tilbage til den, man i virkeligheden er, eller var, eller skulle have været. Så jeg tror, man kan håbe, at der i de her år foregår nogle ting, som gør, at tingene kommer til at blive anderledes, at vi får en bedre verden på sigt, men altså os forældre, vi har godt nok et stort ansvar, og uddannelsesinstitutioner, voksne i det hele taget, efter min opfattelse, for hvordan børn i dag mistrives i den grad, som de gør, altså mere end da jeg var barn, er jeg helt sikker på. Og så nævnte du den gule bog, som jeg også har stående over i min reol, og jeg tænker, der er noget, jeg lige må ind og have studeret, fordi jeg troede ikke, at tankerne, som er i mit hoved, altså de almindelige dagligdags tanker, at de følelser, de skaber, at de kommer ned fra det felt hernede, som du nu bruger, kalder intuitionen, at det var noget andet, det var nogle andre følelser, der kom hernede fra, end dem, som tankerne heroppe skaber. Men altså det med børnene, der må vi stramme os an som voksne. Vi må virkelig se dem som de væsener, de er, og ikke de der påklædningsdukker, vi vil have den klippet ud til at være. Det var bare det. Tak skal du have. Ja. Ja. Altså jeg vil sige, den gode nyhed, sådan som jeg ser det, det er, at vi kan ikke gå i stykker. Vi er altid hele. Selvom vi har tænkt os i smadret i... Altså jeg har virkelig gjort et godt forsøg, vil jeg sige, indtil for 3 år siden, med at tænke mig selv smadret. Og jeg troede, jeg var gået i stykker. Eller jeg troede aldrig, jeg ville blive mig selv igen. Jeg troede simpelthen, jeg var kommet så langt væk fra mig selv, at jeg aldrig kunne blive mig selv igen. Og alligevel... Og når jeg tænker tilbage på det, så tænker jeg også, men det var jo mig, der troede, jeg aldrig ville blive mig selv igen. Altså, jeg var jo aldrig væk. Jeg troede det bare. Så jeg synes, der er håb. Og jeg tror, det er fuldstændig rigtigt, at jo mere vi er i det her, jo mere, kan man sige, så når vi er her, så møder vi også folk uden den her tåge af tanker om, hvordan det burde være, hvordan de burde være, hvordan jeg burde være anderledes, hvordan alting burde være anderledes. Jo mere vi er her, jo mere er vi bare med folk på den der fuldstændig umiddelbare måde. Og det tror jeg, at der er så ekstremt meget heling i. Og så ekstremt meget... Altså, hvad skal man sige? Den største frihed må jo være at være fri til at være selv præcis sådan, som vi er. Med alt, hvad det indebærer. Altså, nogle gange så bliver jeg pisse irriteret og røvumulig. Ja. Men altså, det,
Det er en del af den menneskelige oplevelse. Det er jo ikke... Jeg tror også nogle gange i den her samtale om 3P, at fordi at vi ligesom... Der er så mange, der får så ekstremt meget godt ud af det, så kan vi komme til at snakke rigtig meget om det positive, vi får ud af det. Og så kan det lyde som om, at det... For mig, igen, det er den her siger man, ikke? For mig lød det som om, at det ligesom var målet. Altså, at så skulle jeg kunne lide alle følelser. Så ville jeg aldrig have negative tanker. Så ville jeg altid bare lalle rundt i sådan en glad boble. Og på en eller anden måde, så, eller ikke på en eller anden måde, så 100%, så blev det jo det næste. Sådan her skal det være. Bla, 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 bla. Så kom, fik jeg sådan en 3P-ping, altså gik og slog mig selv i hovedet med. Altså, hvad det er, man må sige. Altså, den menneskelige oplevelse, det er jo at tage det hele med. Der er ikke nogen mennesker, der kommer til ikke at blive ked af det, ikke at blive bange, ikke at blive usikre, ikke at blive selvbevidste, ikke at blive vrede, ikke at blive irriteret. Det hele. Og jeg tror simpelthen heller ikke på, at vi er sat her på jorden for... Jeg tror, vi er sat på jorden for at opleve det hele. Altså hele paletten. Og der er jo et eller andet så befriende i, at det er sådan, det skal være. Og i virkeligheden også at se det på vegne af vores børn. Fordi vi kan blive så bange for det, når vores børn bliver bange. Men hvis nu det virkelig er sådan, at vi skal opleve det hele, og vi er skabt til at opleve det hele, der er ingen af os, der går i stykker af det, så behøver vi heller ikke være bange for det, når vores børn de er pisse bange, eller pisse vrede, eller tror, det aldrig nogen, som kommer til at gå, eller hvad det nu er, vi kan alle sammen kan blive grebet af. Så der er også et eller andet i den der enorme frihed i, at på en eller anden måde sige, at tilbuddet, vi får som mennesker, det er altså ikke nogensinde, at det bliver perfekt, og vi kun kommer til at være så meget. Altså, det perfekte ligger i det uperfekte. Det perfekte ligger i det hele. Og det synes jeg er så ekstremt fri. Det er simpelthen så rart at tænke på, at vi får lov til at have det lige præcis, som vi har. Ja. Katrine? Ja, jeg fik bare lige lyst til at kommentere på det, der blev spurgt om før, det der med, om vi så alle oplever på samme måde, og hvordan ser det ud nede i børnehave og for børn og sådan noget. Og der synes jeg bare, jeg oplevede det der med, at børn er jo ekstremt gode til at føle tingene i nuet. Altså det der med, at du også siger, at de kan blive ekstremt vrede, og så kan de være glade, og så ved jeg, så det så sent som i dag med min søn, du ved, så blev der lige sagt en ting, og så blev lige sagt noget andet, nå ja, altså han gik virkelig sådan ind og ud af det, ikke? Men i forhold til det der med mistrivsel og skoleværing, altså tidligere, da jeg ikke kendte til principperne, der kunne jeg jo også gå med den der, shit, min søn har det svært nu, det er da helt forfærdeligt, og så skulle vi snakke ind i det, og bla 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 bla, ikke? Fordi han var sådan en, jamen når han var ked af det, så var han bare ked af det, eller han havde nogle store følelser, og det kunne også blive fysisk, og så videre, ikke? Og det blev vi sådan, altså både fra børnehaves side, og så vi sådan fastholdt det i, så skulle vi have løbende møder omkring det, og så videre, så videre, ikke? Men det, jeg synes, der var rigtig interessant, det var det der med, altså, kunne der blive skrevet hjem så senere fra skolen, at ham, han havde godt nok haft det svært, og så videre. Det kunne jeg lige snakke med ham om, når jeg hentede ham. Og så hentede ham, og så kunne jeg spørge, nå, det, jeg har hørt, det har været svært, og sådan noget. Det kan jeg ikke huske. Og det er det der, jeg nogle gange tænker, at vi som voksne kan have den der tendens til at skal koge suppe på de her ting, ikke? Hvor børnene faktisk er videre. Og så også lidt kvæg den historik, min ældste søn havde, så havde min yngste, der så skulle starte i skolen nu her, han havde også lige sådan en periode, hvor altså, han kan også blive rigtig vred, men for det meste er han faktisk bare rigtig glad. Men så røg han ind i sådan en periode, hvor han var lige lidt mere vred, end han plejede, om vi så også skulle lave en overlevering på ham, og der var jeg bare sådan, nej, det skal vi ikke. Fordi det tænker jeg egentlig, at han, det skal nok gå, han skal nok få det okay igen. Og rigtig nok, han kom i skole, og så blev alt okay. Og så røg han lige en periode, hvor så synes han, det var lidt træls, men så blev det okay igen. Altså, og igen det der med, jamen, hvis vi skulle have haft en masse møder om det, og vi skulle have taget brillerne på, er der noget galt her, og så videre, så kunne vi jo rent uskyldigt have kommet til at fastholde ham i det. Men den her viden om, at jamen, han er okay, altså, gjorde jo også, jamen, så fik han da også lov til at blive okay. Altså, uden at vi skulle komme til at fastholde ham i det, ikke? Ja, bestemt.
Så jeg synes bare, det er enormt interessant, altså i hvert fald i forhold til det her med skoleværing og sådan noget, det her med, at voksne, der i hvert fald ikke kender til den her måde, som systemet fungerer på, meget uskyldigt kan komme til at holde de her børn fast. Og så også især med min ældste søn, der jo så har haft den her lange periode, og på et tidspunkt spurgte mig, mor, hvorfor er jeg forkert? Og bare tænkte, puha, Gud, er der nogen, der har sagt, du er forkert? Men jeg havde jo enormt travlt med at lede efter, om han var forkert. Og da jeg så stødte på det her, så holdt jeg op, og så fik han det godt. Er det ikke sjovt? Ja, og det, der er jo, jamen, et eller andet sted, jo, det er sjovt, jeg kan grine af det nu, ikke? Men hvor jeg også bare tænker, hold da kæft, hvilken effekt, ikke? Altså, Jo, fuldstændig. ja. Så altså, det er jo mega interessant at se, men man får jo, som du også siger, lyst til bare at skulle dele det med alle og alt, fordi hold da kæft, hvis alle kunne se det, ikke? Altså, ja. Ja. Så det er en kæmpe gave, men ja, det er virkelig også interessant at observere, ikke? Jo. Jo, og det er også det, jeg hæfter mig to ting, du siger. Du siger det der med, at så de vil til at holde de her møder, så kan du, altså jeg hører det som, der er bare noget inde i dig, der bare sagde, nej. Ja, præcis, den var ret klar. Ja, det var nemlig bare så klar, ikke? Og det er jo det der med at blive mere og mere bevidst om det, jo mere vi lader os guide, for tager det med alle sådan nogle ting. Og for en anden kan det være, ja, det føles helt rigtigt, at vi skal holde møder med skolen. Så det er jo igen det der med, at det er så perfekt indrettet, at det lige præcis var det rigtige for dig og din søn, at det skulle i bare ikke. Jamen også fordi, jeg kender ham jo og kan se, at jo, han kan også blive eksplosiv i sin måde at reagere på, men han er faktisk altså overordnet en rigtig glad dreng. Så der kunne jeg også bare se, men der er også en frygt for, at vi kan komme til at holde ham fast. Men det sjove er jo også, som du siger det der med, det kan godt føles som det klare nej, men så begyndte jeg jo også at gå op i mit ego, så skulle jeg nu fortælle dem, hvorfor jeg mente nej, og bla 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 bla, ikke? Altså, men så også se, ah, lige nu der ryger jeg vist op i mine tanker, jeg tror bare ikke, at jeg gør noget her. Hvis vi alle kunne lære det, ikke? Så ville vi virkelig. Jo, det er en god lærermester i hvert fald, det der med, nej, jeg tror egentlig bare, jeg skal tie stille nu. Nu er jeg lige gået i gang med at tænke det til døde her. Ja, alligevel. Men det er virkelig, jeg synes virkelig, det er så interessant, hvor meget vi ændrer ved at kigge på mennesker på en anden måde. Altså kigge på vores børn på en anden måde, kigge på os selv på en anden måde, kigge på vores partner på en anden måde. Det er ligesom, altså det er virkelig den her indfra ud forståelse på den måde, at altså, at når vi ser det anderledes inden for os selv, så ændrer ting sig rundt omkring os. Og ikke fordi vi prøver med vold og magt at ændre det, men fordi, at det bare smitter sig ind i helvede. Eller det gør det virkelig. Det er så, det er der, hvor det bliver nærmest lidt mærkeligt. Altså i hvert fald inde i mit hoved bliver det lidt mærkeligt, at det er så kraftfuldt. Ja, men det er måske også bare det der med, at det andet, det afler så meget modpres. Jeg ved sgu ikke. Men ja, nej, tak, fordi du deler den ting. Ja, selv tak. David! Jeg har ikke set dig. Nej, jeg har heller ikke noget video eller noget som helst, så det blev lige uden. Så bare med lyd i stedet for, hvis det er okay. Selvfølgelig. Det er godt. Jeg arbejder selv i en daginstitution. Og nogle af de ting, jeg har lagt mærke til efter min møde med 3P, er, at vi glemmer at lytte til børnene. Vi glemmer at se dem, fordi de viser tydeligt, hvor de er henne i deres elevator. Og noget af det, jeg også har lagt mærke til, er, at vi pædagoger, vi er ret gode til at læse, eller hvordan skal jeg forklare det? Vi har inden har vi analyseret på det med vores egne tanker, hvor barnet er henne, og derfor tager vi eller så har vi dannet vores egen idé om, hvor vi gerne vil hen med det her barn her, inden barnet får lov til at få sit eget talerør. Så det jeg ser, det er, at det er sværere for barnet at udtrykke sig, fordi at uanset hvad barnet siger, så har den pågældende voksen allerede dannet sig et billede af, hvor vedkommende gerne vil have, at barnet skal hen.
Og barnet har jo, ligesom vi har udstyret en indre visdom, og jeg har en indre visdom, så når jeg lytter til, hvad barnet har at fortælle ud fra sin egen oplevelse, så kan jeg via min egen livskraft blive guidet til at hjælpe barnet. Men den største problematik, jeg ser, det er, at vi voksne har allerede et billede af, hvad vi gerne vil, inden vi når at komme hen og snakke med barnet. Ja, ej, det er så sindssygt gode pointe. Ja. Og det er det, der sker nu her. Nu sker der alle de her kæmpe ændringer, ikke også, med glidende overgange og sådan nogle ting, så er, fordi at de nye ting, der blev dannet i de her daginstitutioner og hvad nu er i skole og sådan noget, jamen alle de her regler og så videre og analyseringer og sådan ting, jamen de er jo lavet på baggrund af en persons intellekt. De er jo ikke lavet af en persons visdom. Fordi at det der sker nu, det er, at vi kommer til at putte børnene endnu mere i kasser, end hvad vi har gjort tidligere. Så når et barn er et eller andet sted hen, ja, så må det være, fordi at barnet har et eller andet form for diagnose. Så vi kan allerede med, via vores intellekt, via vores intellekt analysere på, når man om 10 år så har barnet ADHD, for eksempel. Hvorfor? Vi ved da ingenting om fremtiden. Barnet viser lige nu, hvor barnet er henne, og det er der, vi skal tage udgangspunkt for, eller i. Og der kan jeg godt mærke, og det er det, jeg vil sige med det, der kan jeg godt mærke nogle gange, at når man efter mødet med 3P, at det kan være lidt svært at danse med andres intellekter. Så jeg ryger tit i baggrunden, og så siger til mig selv, okay, men så må jeg gøre mit eget arbejde med børnene, og ikke gå ind i de her samtaler, hvor folk de er oppe i deres tanker. Det var lige, hvad jeg havde at sige. Specielt det her med, at vi glemmer at lytte til børnene. Ja. Ej, men det er så godt. Ja, det er så afsindigt enig. Helt vildt. Jeg tror også nogle gange, vi, altså, i hvert fald, altså, måske især som forældre, kan vi være bange på, hvad barnet siger, at vi ikke ved, hvad vi skal sige, svare, eller gøre. Altså, ja, ej, men det, altså, ja. Jo, men og så i virkeligheden, vi kan jo lære sindssygt meget af dem. De er jo verdensmester i at være i nuet. Ja, det er rigtigt. I modsætning til os voksne, som har lært at skal være oppe i vores tanker, og har lært, at vi skal analysere og sådan ting, ikke også? Der kan vi lære sindssygt meget af børnene, fordi de er der. De er der allerede. Der, hvor vi burde være, der er de allerede. Ja, ligesom du sagde, Katrine, og jeg tror, det var Katrine, der sagde det, det her med, jamen, så kan et barn græde, men bum, så er barnet op i elevatoren igen. Ja. Har ikke nogen tanker om, hvad der skete for 5 minutter siden. Det er væk. Ja, det var bare lige, hvad jeg havde. Ja, men tusind tak, David. Det er virkelig, virkelig en god pointe. Altså dengang, også i starten, da jeg kom ind i de her principper, så det, jeg kan bare lige tænke på, ligesom min egen rejse med det der i forhold til mine børn. Altså så tog jeg den der coachuddannelse hos Natasha. Og så lavede vi det allerførste, tror jeg, nærmest det allerførste på uddannelsen. Det var, at vi lavede sådan en lytteøvelse. Og så var vi to og to sammen, og så skulle vi skiftes til at tale 2 minutter om jamen, et eller andet, som en fødselsdag eller en ferie. Og så skulle den anden lytte på en bestemt måde. Den første øvelse, det var, så skulle den anden ignorere. Vi skulle simpelthen skiftes til at ignorere hinanden. Og det var enormt grænseoverskridende at sidde og ignorere den anden, mens den tale. Jeg tog en tale. Og samtidig var det også enormt grænseoverskridende at blive ignoreret, mens jeg talte. Og vi sidder jo sådan lidt bagefter, det skal evaluere, og vi sidder nærmest sådan og sådan tager lidt pis på det, fordi det var jo så langt ude, den her øvelse. Så siger ham, jeg sidder sådan og siger sådan lidt, jeg kan egentlig godt genkende det en lille smule, at jeg nogle gange godt kan gøre det lidt med børnene. Og det slog mig bare, mand. Det er rigtigt. At lige præcis med børnene,
Jeg havde fået sådan en dårlig vane med, at hvis jeg så stod og tjekkede mails på min telefon, for eksempel, og de kommer hen og fortæller mig noget, så kunne jeg stå altså, og kigge på min telefon, mens jeg snakkede. Det slog mig bare, at det var som om, at med alle mulige andre mennesker, der fik jeg ligesom rettet min opmærksomhed. Der var ligesom sådan hyggeligt, men lige præcis med børnene, fordi jeg har altså også 3 børn, og de snakker sindssygt meget alle sammen. Så jeg synes jo ligesom, jeg havde en undskyldning. Men det var bare det, der slog mig bare, at det var, hvis jeg ikke lytter til dem, altså hvem, hvad så, altså hvad er pointen så overhovedet? Det var så vildt for mig at se, hvor, at jeg gjorde det med mine egne børn. Og så var der ikke så lang tid efter, var der en episode, hvor min yngste datter, hun var måske 5 på det tidspunkt. Så havde jeg været inde og putte den mellemste, og da jeg så kom ud igen, så hun går ud fra sit værelse, så sidder hun uden for døren til hendes værelse. Og så kan jeg bare lige se, altså så klokken er lidt sent, hun burde se sove, og hun sidder derude på gangen. Så når jeg lige at gribe mine tanker, fordi mine tanker kommer til, okay, nu prøver jeg at lokke hende ting. Jeg prøver at sige, jamen så synger jeg lige en sang til bla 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 bla, og hvis det ikke går, så tvinger jeg hende. Og det var, altså, fordi jeg begyndte at kigge i den her retning, så er det som om, man bliver lidt mere bevidst om, hvad der foregår i ens hoved. Så jeg når, det er virkelig, når jeg forstår mig selv. Og så får jeg spurgt hende, altså, det er ikke noget, jeg gør, men det sker altså selv på en eller anden måde. Stopper jeg, og så i stedet, så kommer der ud af min mund, så spørger jeg hende, men hvorfor vil du ikke sove? Og så siger hun, det er fordi, jeg er bange for, at dig og far dør. Og det var faktisk, okay, jamen så kan jeg da godt forstå, at du ikke vil ind og ligge alene inde på dit værelse lige nu. Og så går min hjerne i panik, fordi at vi skal jo dø på et tidspunkt. Så jeg ved simpelthen ikke, hvordan jeg skal håndtere det. Altså igen, der er noget, den her stikker af, og jeg bare kører 1000 km afsted, men jeg ved så ikke, hvad jeg skal gøre. Og så alligevel, så er der et eller andet inde i mig, der siger igen, ikke mig, men så kommer det af mig. Men, og hvorfor er du bange for det, eller et eller andet den stil? Og så siger hun, jamen det er fordi, hvis I dør, jeg kan jo ikke lave mad, så ved jeg ikke, hvordan jeg skal få mad. Så jeg sådan, nå, okay, nej, men hvis vi dør, altså, så skal I ikke bo alene, så kommer I hjem og bo hos mormor, eller hos morfar, eller et eller andet. Ikke? Sådan. Og hun bliver sådan ligesom snakket om sådan praktikaliteterne, hun siger, nej, nej, men hvis I dør, hvordan er der så nogen, som nogen skal finde ud af det? Så siger de, at Olivia, altså hendes største storesøster, hun har jo en telefon, hun kan jo ringe til nogen. Altså kan I gå ind til naboerne, de kender sådan godt folk på vej. I kan gå ind til dem og sige det, ikke? Altså sådan, det skal nok. Det var bare sådan et godt eksempel på det der med, at jeg på en eller anden måde, mit go-to, altså min initielle, sådan, min hjernes geniale idé var, at jeg ikke skulle lytte. Var overhovedet slet ikke at være nysgerrig på, hvad der foregik. Og så ikke, jeg kan ikke tage credit for noget som helst af det, var der et eller andet inde i mig, som formåede at være nysgerrig, og være åben, og bare, jamen, gå ind i barnets verden, jeg kan bare være nysgerrig på hendes verden, hvad der foregår, og ikke gå i panik. Eller jo, jeg gik jo så faktisk samtidig i panik, men det var fint, det kunne jo sagtens gøre sig stadig, være nogenlunde fornuftigt. Så det var virkelig sådan en kæmpe, kæmpe, kæmpe øjenåbner for mig, i forhold til det der med også, at jeg var, på en eller anden ubevidst plan, så bange for, hvad de kunne finde på at sige, og hvis jeg nu ikke vidste, hvad jeg så skulle svare, i forhold til, at hun var bange for, at vi døde og alt det der. Så jeg er så enig i, at vi skal bare, de der børn, de er så sindssygt seje, de har sgu ret meget styr på det i virkeligheden. Og jo mere jeg tror, vi viser dem til, jo mere, ligesom jo mere vi selv, lytter til det her, jo mere vil vi også opleve, at det virker, at det virkelig er det rigtige, og det samme med vores børn, jo mere vi peger dem hjem og lytter til det her, jo mere vil de også opleve. Det er jo bare de der små, det der med at tage små skridt i den rigtige retning, det starter flere skridt i den rigtige retning. Det er ligesom bare, det der også er med det her, det er, der skal bare så lidt til, i virkeligheden. Der skal så ekstremt lidt til. Det er ikke fordi, vi behøver så få den her kæmpe store indsigt og se, at alting er lavet af tanker, og det i virkeligheden lever i det her formløse univers. Altså i virkeligheden, det er bare, det er så lidt, der skal til, og det ændrer bare alt. Det er ligesom, vi kigger på det sådan her, og så ændrer vi vores blik
2 grader, og så ændrer alt. Ja, så ja. Ja, så tak David, jeg synes virkelig, du har ret i det der med, at vi kan vise vores børn lige så meget tillid, som vi kan vise os selv, for de har præcis den samme intuition. Ja, David, siger ja, jeg vil bare lige sige, at altså, jeg har jo været sindssygt meget nysgerrig, efter at ligesom selv at komme op med fra stress og angst, og ligesom at få det her forbundet med mit arbejde også. Og noget af det, jeg har lagt mærke til, og jeg kan se en spejling af, at inden jeg gik ned med stress og angst, og da kvæg mit arbejde, der var jeg slet ikke forbundet med børnene overhovedet ikke. Jeg var oppe med mine tanker, og jeg prøvede på at finde ud af, okay, nu prøver jeg den her strategi her for at løse det her, ikke? Også se, om de gør noget for børnene, og børnene kommer derhen, hvor de nu skal være og sådan noget. Men det, jeg har fundet ud af, egentlig, at jo mere grounded jeg er inde i mig selv, og jo mere nærværende jeg er, jo mere til stede jeg er hos barnet, med barnet, jo mere forbundet er jeg med barnet. Og så er det som om, at tiden den bare går i stå. Det er bare lige det. Altså, før der, når man nu skal starte at spise og sådan noget, og men lige om lidt, så skal vi også have afslappning. Nu her, jeg har ikke nogen tidsfornemmelse. Altså, overhovedet. Bum, så er tiden gået, når vi skulle have spist for 5 minutter siden, eller sådan noget. Ja. Så der skal ingenting til. Der skal bare være det her, at vi har roen med os, og vi er nærværende i det, vi er i. Og bum, så falder vi i det. I det der flow, der er. Ja. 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 Ja, og så, ja, lige præcis. Der er et flow, og der er en anden måde at være i tid og rum på. Det er der virkelig. Og noget af det, som jeg virkelig ser nu her for tiden, det er meget sådan det der med, hvad er vores job? Fordi jeg tror, i hvert fald for mig, så kan der kan være ret meget pres i, at jeg skal være nærværende og være roen. Og ligesom, så snart jeg får den idé, at, altså fordi selvfølgelig ville det være smart, hvis vi alle sammen var i roen og var guidet herfra hele tiden, ikke? Men samtidig så ved vi også bare godt, at det er ikke muligt, simpelthen. Det er bare ikke muligt. Så der er et eller andet i også at begynde at kigge lidt på, hvad er mit job, kan man sige på en eller anden måde. Hvad kan jeg gøre? Og alt, hvad jeg ikke kan gøre, det er ikke mit job. Så det er ikke mit job at være i roen, for eksempel. Det er ikke mit job at sørge for, at mine børn har det godt. For det kan jeg ikke. Jeg kan heller ikke sørge for, at jeg selv er i ro. Men det, jeg kan gøre, for eksempel, det er, at jeg kan være villig til at se noget mere lige nu. Jeg kan være villig til at prøve at lytte til mig selv, så godt jeg nu kan. Jeg kan være villig til at lade mig guide herfra. Jeg kan være villig til at vende min opmærksomhed væk fra. Og det er jo altid, jeg kan gøre det. Nogle gange så kører mine tanker afsted med mig, og så kan jeg altså ikke, så er der bare ikke noget at gøre. Så er jeg bare på det tog, og det kører, og jeg kan godt sidde og sige til mig selv, det er tanker, og øvelsen siger til dig, at du skal vågne, og bla bla bla, det hjælper. Nada. Så det vil jeg virkelig også. Hvis man føler pres, hvis vi føler pres, så er det fordi, vi er ved at prøve at løse noget, som ikke er vores arbejde. Som aldrig nogensinde har været vores arbejde. Og det synes jeg bare, eller jeg vil bare sige, jeg har i hvert fald bare lagt mærke til, hvor meget jeg har givet mig selv alle mulige jobs, som slet ikke var mine til at løse. At jeg skulle have færre tanker, at jeg skulle have bedre tanker, at jeg skulle være mere i intuitionen, at jeg skulle være mere nærværende. Selv det, det er jo ikke altid, jeg kan gøre det. Hvis jeg kan gøre det, fedt, altså 100%. Hvis jeg ikke kan, så er det bare det, jeg er. Og så er jeg med det. Og det er i hvert fald noget, man kan være, som jeg altid kan gøre. Det er, at jeg kan være så godt, som jeg nu overhovedet kan med det, der er lige nu. Og med det, der er lige nu, men også med det, der sker inde i mig lige nu. Så hvis jeg er ked af det, så kan jeg så godt som muligt prøve at være med det. Hvis jeg er bange, så kan jeg så godt som muligt være med det. Hvis jeg er vred, så kan jeg så godt som muligt være med det. Hvis mine børn har det svært, kan jeg så godt som muligt være med det.
Og det betyder ikke altid, at jeg klarer det pisse godt, eller at jeg får en stjerne for, hvordan jeg håndterer det. Det betyder bare, at jeg gør det så godt, jeg kan lige nu. Og tit betyder det i virkeligheden bare, at jeg accepterer mig selv for sådan, som jeg har det. Og hvis jeg har det godt, er det fedt. Hvis jeg ikke har det godt, så er det jo bare sådan, det er. Det betyder jo ikke, at jeg ikke har en præference selvfølgelig, men der er et eller andet i det der med at stoppe med at pålægge sig selv alle mulige ting, vi kan. Hvis så bliver det bare, så kan det også blive det der med, at hvis børn, vores børn ikke trives, så kan det blive, altså så kan det der med, at så skal jeg trives som forælder, så bliver det endnu en ting på den der to-do-liste, og noget, jeg kan fejle i. Okay, jeg trives ikke nok, det er der, hvor mine børn ikke har det godt. Altså det er jo forfærdeligt. Altså det er jo simpelthen så hårdt at stille sådan en krav til sig selv. Så hvad kan man gøre? Hvad kan jeg gøre lige nu? Det er et spørgsmål. Og nogle gange så er det jo så simpelt som, at jeg kunne tage en varm trøje på, eller tage en mad, eller hvad det nu er. Så der er også noget, for mig har det i hvert fald været, jeg har i hvert fald helt klart fået skrællet et nyt lidt tanker af, og et nyt lag af sådan pres og tyngde ved ligesom at begynde at være lidt mere nysgerrig på, at jeg er i gang med at stille nogle krav til mig selv, som jeg aldrig nogensinde gør på. Altså igen det der med, at hvis vi nu virkelig er her for at have hele oplevelsen, så er det jo hele oplevelsen. Alt hvad den er. Ja. Er der nogen, der vil sige noget? Eller har nogle spørgsmål? Eller vil dele noget? Og jeg kan se, at jeg til optagelsen har jeg glemt at sætte mig selv på. Så det har været sådan et meget, meget, meget optagelse af en meget, meget lille tavle, man får overhovedet ikke lidt stå. Det beklager jeg. Sådan det. Jamen altså, så vil jeg da bare sige tusind tak, fordi I har været med i aften. Og ja, hvis der er nogen kommentarer eller spørgsmål, så velkommen til at tage fat i mig på Messenger eller mail eller hvad det nu er. Eller hvis I har spørgsmål eller et eller andet, meget gerne. Og så, jamen der er vel ikke andet mere, men kan vi gøre noget? Bare sige tak for i aften. Jeg vil sige tak til dig, Anne, for at du ville stå som vært for det her. Det har været virkelig gavnligt. Der har været rigtig mange gode pointer med. Så tusind tak. Det er mig, der takker. Det var en fornøjelse. Simpelthen. Tak alle sammen. Og rigtig god fortsat torsdag aften. Tak og lige måde. Tak lige måde. Tusind tak. Og tak til at du var med. Ja. Skønt. Så kan vi godt stoppe. Det der.